Sæt dig godt til rette. Og tag så en dyb vejrtrækning. Tag endnu en dyb vejrtrækning. Lad dit fokus være på indåndingen. Træk vejret dybt ind. På udåndingen slipper du i et suk. Mærker lungerne tømmes. Blidt lader du dine øjne falde i. Og forestiller dig, mens du stadig trækker vejret dybt, et blidt, kærligt, helende lys. Et gyldent lys, der bevæger sig ned og rammer hele din krop. Og du mærker den afslappende virkning. Den følelse, der opstår i kroppen. Når det her gyldne, helende lys rammer overfladen. Og lige så stille kan du lade det trænge ind. Sprede sin afslappende virkning ud i alle dele af dig. Mærk roen brede sig til et endnu dybere niveau. Bare ved at trække vejret. Og lad dit fokus hvile på den oplevelse, der er i dig. Forestil dig det her blide, gyldne lys. Fylde hele dig. Måske har du lyst til at blive i oplevelsen lidt. Måske bare vende tilbage. Men gør det i dit eget tempo og mærk den ro, den forskel, det har skabt. Blot at trække vejret og blive fyldt af det her lys.